store æbledag på Gammel Estrup, 6. oktober 2013. Der er masser af aktiviteter relateret til æbler, blandt andet at man kan købe nogle af de gamle danske æblesorter til yderst fornuftige priser, så der er kø ved indgangen allerede her kl. 10.30, selvom de først åbner kl. 10. Ja, de skiftede barnet ud med en pose æbler. Måske en meget god idé. Det larmer ikke så meget. Hvor mange kan man vælge imellem? Altså, jeg ved, der er omkring 400 sorter i selve arboretet her på Gammel Estrup, men hvor mange har I til salg? Hvert år der poder vi, vælger vi ca. 20 sorter ud, som vi poder. Det er forskellige sorter fra år til år. Så en 30 stykker vil jeg tro, for vi har også nogle 2-års træer tilbage, så der er cirka 30 sorter at vælge imellem. Hvad for nogle kriterier vælger I dem så ud fra? Altså, du siger forskellige fra år til år, det er et kriterie, men hvad ellers? Altså? Der kan være et historisk kriterie, det vil sige, at et, vi synes, der har en, en interessant historie og en baggrund, og ellers er det også meget, hvad folk de efterspørger. Og så forsøger vi også at fordele det, så det er æblesorter, som kommer fra hele landet. Det er også en del, det, vi går meget ud af, hvor er de kommer fra, og hvor stammer de fra. Hvad er det for en sort? En gråsten. Hvorfor har du lige valgt den, om jeg må være så fri at spørge? Det er jo lidt med tidspunktet. Den forfærdelige. Jeg har et ananastræ derhjemme, der er meget tidligt, og så skulle jeg have et, der kommer lidt senere. Okay. Du, kender du den i forvejen, eller hvad? Ja, det gør jeg. Okay. Kender den godt, ja. Så det er jo lidt ud fra det kriterie, jeg valgte. Ja. Tak skal du have. Så skal du nok også lige afregne. Ja, ja, ja. Ja. Så der var noget med, at man også kunne få bestemt sine ukendte æblesorter. Er noget af ideen, at folk måske kommer med nogle spændende sorter, som I så efterfølgende kan pode og få mere op? Ja, hvis folk er interesseret i at få det podet, hvis de har et gammelt træ i deres have, som de ekstremt gerne vil flytte med sig, hvis de skal flytte fra huset eksempelvis, så kan de komme og få det podet herude. Vi gør ikke så meget ud i at udbrede det enkelte æble, fordi det ville simpelthen være for omfattende. Men der er tit nogen, der kommer og får lavet tre træer, fordi de så også skal flytte fra huset, og de gerne vil have den der sort med sig, selvom vi ikke ved, hvad det er for en sort. Ja, og grunden til, at det bliver omfattende, det er jo fordi, at faktisk en, hver frøformering af et æble jo i princippet er en ny sort, sådan som jeg forstår det. Jo, og så vil det blive mange, mange tusind sorter, vi skulle holde styr på, så det kan vi simpelthen ikke. Okay. Er der andet, du vil tilføje lige omkring den her aktivitet med æbletræerne? Nej, altså ikke andet, det er jo noget, der har mere og mere interesse, og der har mere interesse omkring det at have sine egne æbler og frugttræer i det hele taget, hvis man kan have dem derhjemme. Førhen, altså bare for 20-30 år siden, der væltede man dem i haverne og plantede stedselgrønt, men nu er det ligesom kommet tilbage, at man er selvforsynende. Her er vi så i den yngre del af æblehaven, som er grundlag for de 400 sorter, der er på Gammel Estrup Landbrugsmuseet på Djursland. Jeg kan se, at nogle af træerne er fuldstændig tomme for æbler, og det er formentlig fordi, at man har plukket de modne sorter allerede nu her den 6. oktober. Ej, Filippa, eller hvad siger du? Ja, Filippa, er det et madæble? Ja. Og så spiser vi bare.